Jeg kan seriøst ikke beskrive, hvor sindssygt meget jeg glæder mig til, at Champions League er tilbage, mine damer og herrer. Det er nemlig tilbage meget, meget, meget få dage. Faktisk kun om et par dage. Og i den anledning, så skal jeg selvfølgelig ind og sætte mit Champions League managerhold. Ja tak. Den her video er selvfølgelig betalt og sponsoreret af ingen ringer end holdet.dk. Som I ved, så har jeg lavet flere videoer med dem før. Vi lavede det under EM sidste år. Vi har lavet det under Premier League flere gange. Jeg lavede det lige med Premier League for et par uger siden. Nu vil jeg så tilbage igen med Champions Manager, så ja. Så er det muligt at spille med helt gratis. Jeg trykker bare ind her på hjemmesiden holdet.dk, selvfølgelig link til det nede i beskrivelsen, og så skal vi bare ind og have sat et hold. Og I ved vel alle sammen nogenlunde mere eller mindre godt, hvordan det fungerer det her. Du har 50 millioner til at bygge et hold. Du må selv vælge formation og så videre. Der er lidt forskelligt at vælge imellem. Og ja, så handler det egentlig bare om at bygge sådan, hvad kan man sige, det bedste hold ud fra de midler du har. Du kan se dem alle sammen ude i siden her, og selvfølgelig en mand som Benzema, Haaland, Lewandowski osv. er nok blandt de lidt dyre, og det der selvfølgelig er så vigtigt at tænke på her, jamen det er ligesom vigtigt også at tænke på, jamen hvilke grupper er der, hvilke klubber har den nemme gruppe, for eksempel sådan en som Tottenham har en sindssygt nem gruppe, så måske en mand som Harry Kane kunne være oplagt at tage, for han kommer sikkert til at bump mål ind. Så jeg tror det faktisk lige, for han er nok det første mand på holdet. Så Tottenham er ligesom sat i hvert fald. Man kan så sige, det er 8 mil. Det er mange penge, men lad os tage et kig på det en af gangen i hvert fald. Jeg skal også have fat i en keeper her, kan man sige. Og sådan en mand som Courtois burde nok bare være sådan rimelig et rimelig sikkert valg. Altså Real Madrid har en relativt nem gruppe, vil jeg sige. De er sammen med Leipzig, Shakhtar Donetsk og Celtic. Ja, ikke nogen af holdene ser jeg det helt store i, selv Leipzig har fået en lidt mixed start i Bundesligaen, så måske er det godt shout i hvert fald til, hvis man skulle hænge med clean sheet. Igen kan man sige det samme om sådan en som Hugo Lloris for eksempel, kun 5 mil, og det er nok heller ikke tilfældigt, at han har valgt mest, kan man sige, 9% af holdene er han på, så ved du hvad, jeg tror faktisk lige, at vi tager ham i første omgang, fordi han er billigere end Courtois. Jeg tror ikke, Tottenham kommer til at smadre den gruppe, altså de kan jo kun skuffe næsten. Så ja, lad os hoppe videre til noget forsvar i hvert fald. Og lad os se. Ja, den er spændende, den her trend. Selvfølgelig det oplagte valg. Man kan prøve at sortere efter popularitet. Nogle gange så finder du lidt nogle hidden gems i hvert fald. Sådan en mand som Nuno Mendes for eksempel. Ikke tilfældigt, han har valgt 29% på af holdene. Kun 3 mil koster han, og PSG er egentlig i en sådan relativt overkommelig gruppe. Benfica og Maccabi Haifa tænker ikke det helt store om. Juventus er selvfølgelig i gruppen med. Den ved jeg ikke helt, hvor jeg har henne. Så der er meget spændende her i hvert fald at kigge på. Ja, jeg vil nok også sige, det er lige før jeg faktisk kunne finde på at tage ham, for den er så billig. Jeg ved ikke, hvorfor han er så billig egentlig. Han er ikke fast mand for PSG. Hver gang jeg har set dem, så har han da spillet, men I don't know. Det er lige før jeg tager ham faktisk, og så tror jeg lige, jeg smider en Reece James ind også. Han er bare et sikkert valg for mig, det er han sgu altid. Han skal nok komme til at få et par assist eller score et par mål eller sådan noget. Det plejer sgu at være sådan rimelig safe, så lad os lige tage de to til at starte med. Så har vi 4 spillere indbeholdet. Lad os prøve at få fat i nogle midtbanespillere. Igen, den her popularitet er rimelig god at sortere efter, for du finder alle de her hidden gems. Og igen, altså du kan også Jesper Lindstrøm, skulle man være fræk? Skulle man være fræk at smide ham ind? Det kunne være sjovt. En Kunku har jeg en rimelig god fidus til i hvert fald. Simpelthen bare fordi, jamen altså, selv ligegyldigt hvor shit Leipzig er, så scorer han altid bare 2 mål. Du ved det bare, han er sindssyg. Kasper Nielsen, altså jeg elsker hvordan du bare tydeligvis kan se det sådan dansk det her, fordi alle de der danske spillere er bare været lidt ekstra. Bare alene af den grund, at de er danskere. Jeg elsker det. Jeg er stor fan. Kulusevski kunne også være god, fordi han tæller som midtbanespiller her, men han er også bare dyr, synes jeg. Det Kevin De Bruyne er også 7,5 mil. Det er med også mange penge. Så en som Bernardo Silva til 5 mil for eksempel, synes jeg ser rimelig fornuftig ud. Så ham kunne jeg måske godt overveje faktisk. Skal vi prøve at tage ham i første omgang i hvert fald? Jeg aner ikke, hvordan Jorginho vandt 4,5%. Det må simpelthen bare være folk, der regner med, at Chelsea får sådan 5 straffespark i løbet af gruppespillet eller sådan noget. Hvilket jeg ikke vil have noget imod. Men ja, vi har 24,5 mil tilbage. Næsten halvdelen af holdet er done. Så det passer sådan nogenlunde meget godt. Vi har brugt halvdelen af pengene, halvdelen af holdet er done. Igen en angriber. Lad os prøve at se, fordi Haaland er bare... Altså, du City er, hvilken gruppe er det, de er i? De er så sammen med Sevilla, Dortmund og København, eller FCK kan man sige, så det er en lidt tricky gruppe, men det er ikke sådan, fordi de er mod et stort andet hold som PSG eller Liverpool eller sådan noget for eksempel, så man kunne jo måske godt smide en Haaland ind, så skulle det være i stedet for Kane i hvert fald, for der er no way, vi kan have begge to, men den skal jeg lige se på. Ansu Fati kunne også være spændende, Rafael Leao, ved du hvad? Det er family, før jeg godt kunne overveje ham. Jeg ved godt, at vi er i gruppe med Milan, så det er lidt nedad at tage en Milan-spiller, fordi jeg skal helst ikke være glad, hvis Milan scorer, i hvert fald ikke hvis det er mod os, men Rafael Leao er bare vanvittig. Han var også sindssygt derved i
i weekenden mod Inter. Så ved du hvad, jeg tror måske godt, vi kunne finde på at smide ham ind. Så har vi 19 mil tilbage. Det er heller ikke meget at gøre godt med, altså. Julian Alvarez kunne faktisk være et godt shout. Også fordi jeg tænker, City, de har sådan tæt pakket program, hvor vi kender Guardiola, han er god til det der med at rotere spillere og sådan noget der. Jeg kunne faktisk godt finde på at smide ham ind, for det kunne godt være, at han ville få et par kampe i Champions League. Altså sådan fra start og så videre også, eller måske endda sammen med Haaland, det har vi også set, så det kunne faktisk godt være, at jeg prøver at smide ham ind i første omgang i hvert fald. Så ser vi lige på det. Vi er 15,5 mil tilbage til 4 spillere, det er heller ikke meget. Det er fandme ikke meget, at gøre godt med, så vi skal ind og finde de der hidden gems nu. En har vi ellers for eksempel. Har vi ellers ikke tilfældigt, han er valgt. Nærmest en fjerdedel af holdene faktisk. Den skal lige overveje lidt den her. Kunne man ikke være fræk at smide en Christian Romero ind på centerbacken måske igen? Jeg tror, jeg er nødt til at spille lidt mere på det her med, at Tottenham simpelthen bare har en sindssygt overkommelig gruppe, i hvert fald nem gruppe. Det er altid lidt svært at sige, at det er en nem gruppe, men de har en meget overkommelig gruppe. For så har vi 12,5 mil til 3 spillere. Så vi kan måske få en som semidyr spiller ind, og så må vi sådan... Ja, improviserer lidt på resten. Altså, det kunne være sjovt at tage op. Kunne det ikke? Fordi igen, de er i gruppe med Tottenham, ja. Men så er de i gruppe med Sporting. Altså, Sporting Lisbon, og de er i gruppe med Marseille. Det er to hold, hvor jeg vil sige, Marseille har så startet sindssygt godt ud i ligaen. Og det ligner basic bare, at alle deres tidligere Arsenal-spillere. Hvem fanden er det? Nuno Tavares, Guendouzi og Alexis Sanchez. Bro, de er sindssygt. De bomber bare mål ind for Marseille, så jeg ved ikke helt alligevel, om Jobbe er et godt pick, og det er han sgu nok heller ikke. Det er vel bare, fordi han er dansker. Men det kunne bare være sjovt. Hvem kunne man ellers sådan realistisk set tage? Pierre-Emil Højbjerg for eksempel scorede i weekenden igen, men han kommer jo nok heller ikke til at score sindssygt meget. Hvad nu, hvis vi tager en Kulusevski? Så har vi 3,5 mil til de to sidste spillere. Man kunne måske godt være fræk at tage en Renato Sanchez. Kunne man ikke godt det? Ham her, Kenneth Taylor, er åbenbart valgt 13,3%. Jeg aner ikke rigtigt. Jeg har aldrig hørt om ham før. Men hvis man tager ham... Lad os bare lige sige, at vi tager ham. Bare lige for sjov. Så har vi 4,5 mil til den sidste. Hvem kunne man realistisk set få til 4,5 mil? Bare lige for at se, hvad man kan. Få sådan noget som... Dimitri Payet. Ja, okay. Ikke lige frem det vildeste. Papu Gomez, Federico Valverde. Daniel Olmo måske er et godt shout. Paul Pogba kommer nok ikke rigtigt til at... Kommer han til at spille lige forløbig med alt det, der foregår for ham? Det tror jeg ikke rigtigt. Det tror jeg ikke på. Så synes jeg ellers ikke. Der er faktisk ikke nogen, der ser sygt spændende ud. Måske en Frenkie de Jong. Guendouzi? Måske? Brahim Diaz? Nej, den ser jeg heller ikke rigtig ske. Camavinga ligger simpelthen her til valg af 5%. Jamen, jeg tror bare ikke, han bliver involveret nok. Gør han måske det alligevel? Vi kan også kigge lidt længere ned. Pablo Gavi, Jorginho igen skulle man, bare fordi vi ved, at Jorginho, bro, han kommer til at score et par straffespark for os, det ved vi jo bare. Der har med Joao Mario her fra Benfica, og Benfica er også i en, okay, de er faktisk en lidt svær gruppe, så det ved jeg sgu egentlig ikke helt. Renato Sanchez, igen, man kunne tage ham. Problemet er mere bare, at han har ikke rigtig spillet nok i kampene for PSG indtil videre. Så jeg har lidt i tvivl, Thiago er nok også skadet. Fuck, den er virkelig svær. Jeg sidder bare lidt selvfølgelig, hvis vi kigger på angriber også. Man kan faktisk få en Neymar til samme pris som Harry Kane. Neymar har fået en insane start, og stadigvæk, det er ikke fordi, jeg kigger på deres gruppe og tænker, at den er sygt. Altså, svær egentlig. Men den er faktisk svær. Det er lige pludselig, skal man lige pludselig til at vælge mellem fucking Harry Kane og Neymar. Jeg skal lade være med at second guess mig selv. Jeg tror, jeg holder på Harry Kane. It is what it is. Det var mere bare for at se, om man kunne få en billigere angriber ind, så man kunne gå med en lidt dyrere midtbanespiller. For eksempel, hvis vi har 5,5 mil, så kunne vi for eksempel tage Phil Foden, og så kunne man tage igen en 7 millioner spiller ind der i stedet for Harry Kane, men to be honest, det ser også bare lidt besværligt ud. Rafael Leao i stedet, ham har jeg heller ikke rigtig lyst til at skifte ud faktisk, men man kan jo lige prøve at kigge, hvis man skal ned til 4,5 mil i stedet for i angrebet, så gør det også bare, altså vi går hurtigt ned i kvalitet. Altså, så skal vi have sådan en Hazard. Who the fuck vælger en Hazard? Altså, ingen gang fucking Ancelotti spiller med Hazard. Hvorfor skulle jeg så have ham på mit fucking managerhold? Altså, jeg holder sgu på, der er faktisk også Osimhen. Der er faktisk også Osimhen. Se, nu bliver det lige pludselig interessant. Der er så mange forskellige. Altså, wow, det er svært. Det er fandme svært, det her. Men jeg holder på Rafael Leao. Og igen, vi skal bare have en spiller ind til der koster 1 mil mindre.
Man kan sige, at Federico Valverde måske også et godt bud. Han har også valgt 15%, og har også allerede scoret den her sæson, men kommer han til at spille? Altså, jeg ved bare ikke helt, hvor jeg har Ancelotti henne med hans midtbanespiller, du ved. Det er da eddermame svært, men han er måske det bedste bud so far. Det er lige for godt at finde på, bare snup ham. Carlos Soler kunne måske også godt få nogle minutter for PSG. Ved du hvad, vi gør det sgu. Vi tager Federico. Så ser det sådan her ud. Hugo Lloris på kassen. Hvad hedder det? Christian Romero, Nuno Mendes, Reece James nede i forsvaret. Ham her taler jeg aldrig hørt om ham før, men der var mange, der valgte ham. Måske også bare, fordi han er den billigste spiller i spillet, eller I don't fucking know. Så har vi Bernardo Silva, Kulusevski og hvad der er på midtbanen, synes jeg egentlig er ret decent. Og han angrebet Harry Kane, Rafael Leao og Alvarez, synes jeg er insane. Altså det er et insane angreb for mig, det her. Og igen, man kunne også smide Neymar i stedet for Harry Kane, hvis man har lyst. Det kan være enten eller. Men jeg er egentlig ret godt tilfreds med det, som det står her, hvis jeg skal være helt ærlig. Og igen, man kan selvfølgelig ændre formationen. Jeg plejer bare at køre med den her 3-4-3. Jeg synes egentlig, den er fin, at du får lidt midtbanespillere ind. Altså helst så få forsvarsspillere som muligt, kan man sige. Så ja, jeg tror, jeg fortsætter. Vi går videre, og vi indtager selvfølgelig det holdnavn. Jeg er gået med Kanes kanyler. Ja tak, let's go. Comedy genius, jeg ved det. Mange tak. Vi vælger en kaptajn. Og jeg vælger selvfølgelig Harry Kane. Det er nok ham, der kommer til at score klart flest point for os. Satser jeg i hvert fald på. Please, Harry Kane sådan kommer bare til at spille. Og så kommer Neymar bare til at bombe i sin gruppe eller sådan noget. Jeg magter det ikke. Anyways, vi gemmer. Og så kan vi se her, man kan vælge de her pakker her. Og det er her, det vigtige kommer ind. Fordi hvis I vil spille med om præmier, hvis I vil have ubegrænsede udskiftninger og så videre, I kan se præmier for 600.000 kroner, der er minikryds til Oslo og så videre. Som sagt, det her med, du kan udskifte så ofte du har lyst til. Køb det for 89 kroner, så kan du spille med, så kan du deltage om præmierne og så videre. Og igen, det er selvfølgelig også en mulighed bare at vælge basis, hvis man har lyst til at spille gratis med. Det er også helt okay. Det er sådan set op til en selv. Når jeg er færdig med det, så kan I se her, I kan gå ind under miniliga. Jeg kommer til at oprette en miniliga sammen med JK, hvor I alle sammen kan dyste med. I trykker bare her. Find Miniliga, søg på relevant podcast, eller så tror jeg måske også, jeg lægger link til den nede i beskrivelsen, men anyways, I kan finde den ved at søge på den her. Relevant podcast hedder ligaen. I går bare ind og tilmelder jer, og ja, så kan I spille med. I vores liga bliver der måske et par små præmier som noget, en kop eller en fodbold eller sådan noget, og så selvfølgelig bare æren, hvem er den bedste relevant podcast lytter til at spille holdet.dk. Ja, yeah. Så ja, damer og herrer, det er mit hold, der er sat der officially. Og det skal siges, man skal være fyldt 18 år for at kunne spille med her. Så husk, kun 18 plus. Og for en god undskyld, så tager vi bare lidt kig på holdet her igen for en aller sidste gang. Hugo Lloris, Reece James, Mendes og Christian Romero. Kenny Taylor, eller fandt det var, han hed Kenneth Taylor, hedder han. Kulusevski, Valverde, Bernardo Silva. Og så op foran Leao, Harry Kane og Julian Alvarez. Jeg er fan, håber også, at I er, og håber at se så mange af jer spille med herinde på holdet.dk som overhovedet muligt. Som sagt, har længe til den beskrivelse. Gå ind og sætte jeres hold, gå ind og dyste med. Og ja, mine damer og herrer, andet ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi alt I så med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.